Kajsa. Eva Vi fra Galleri Evi. Jeg burde have ryddet op på mit værksted i dag, men jeg kom til at lave en lille video i stedet for. Og jeg tænkte, der er mange, der har spurgt på træer, og hvordan laver man træer. Jeg har lavet mange træer, jeg er ikke ekspert i træer, men jeg øver mig, og jeg tror, det er det, der skal til. Så jeg prøvede at lave sådan en lille bitte video til jer omkring et træ. Og jeg har den her, jeg håber, jeg kan få den med i hele billedet. For jeg har vist, hvad det er, jeg prøver at vise jer. Så det her lille efterårstræ i nogle fantastiske farver. Så jeg trækker den lidt tættere på, så kan I se, at der er nogle fede orange farver i det. Men det er den, jeg vil prøve at trække jer igennem nu her i den næste video. Og får du lyst til at male med, så synes jeg, det er helt forrygende. Den kan jo pauses, ligesom det plejer. Og så vil det være helt fedt, hvis I giver mig et like på det bagefter, fordi det er det, der giver mig lyst til at lave flere videoer. Og jeg synes, det er lidt sjovt, når vi kan dele det her. Hvis I er medlem inde på min side omkring kursister, den hedder noget med kreativ værksted, har du været kursist ude ved mig, så ved du, hvad det er for en side, og der deler vi jo masser af ting. Så hvis du er i gang med det her maleri, eller en af de andre, så del det lige med os, så vi kan se, hvor langt du er på din rejse, eller hvis du har brug for noget tip og råd, så er det også en god idé. Det var lidt en lang intro. Så har jeg lagt mine tre farver op, som jeg vil bruge i bunden. Det er en Van Dyck's Brown, en Titanium's Hvid og en Buff. Denne her lidt knækket hvid. Jeg bruger nogle pensler, eller kan bruge nogle pensler fra Søsterne Green. Det her sæt, det er rigtig, rigtig godt. Når man tager dem ud af indpakningen, så kan de godt være lidt stive i toppen. Men sådan lige med et par fingre kan man få dem klar til brug. Man kan også bruge en lidt dyrere udgave fra Da Vinci. Den er rigtig, rigtig god at blende med, men de koster også pænt meget mere, men er klart også bedre kvalitet. Så er vi egentlig klar til at gå i gang med vores maleri. Det vigtige er altid lige at få sine pensler dyppet i lidt vand og få tørret godt af på kanten, så de ikke er alt for våde. De skal bare lige være fugtige. Og så kan vi ellers gå i gang med at male, og jeg vil male hele kanten rundt med den mørkeste farve først. Så nu sætter vi tempoet lidt op, så det går lidt hurtigere. Så den yderste kant ved at være lagt med den mørkeste farve. Så lige inden det tørrer op, så får det lige en gang spray med vandflasken. Det er ganske almindeligt vand, jeg sprayer på rundt i kanten, for at sikre, at min farve den stadigvæk vil arbejde sammen med næste farve, der kommer på. Så nu tager jeg buffen, den der er lige knækket hvid, og lægger på ind til den mørke kant. Og så får jeg en fin blanding af de to farver, blandt andet fordi vandet det er med til at sikre det. Og så kan vi lige så godt sætte tempoet op, for nu handler det bare om at få blendet de her farver godt sammen, og også med den tredje farve, som den helt hvide, der kommer ind i midten. I vil se mig begynde at køre lidt fra side til side her og få blendet mine farver sammen, så jeg får skabt en horisontlinje. Samtidig så bliver farverne også blendet ud. Stadigvæk bevarer jeg den mørke kant og det lyse i midten, som jeg har lagt ind i starten. I vil også se, at jeg går i gang med at skabe en mere defineret horisontlinje, men det giver lidt sig selv, når I ser det øvrige af videoen her. Thank you.
Så er jeg ved at være tilfreds med mit billedes udseende. Jeg har fået skabt en tydelig horisontlinje, og nu er det tid, at billedet lige skal tørre op og hvile sig lidt, inden vi går til det næste. Mens billedet det tørrer, så går jeg i gang med at lave en skitse til mit træ. Træer kan jo have mange faconer. Det kan være almindelige løvtræer, det kan være nåletræer eller hvad man nu vil. Så jeg prøver på ganske almindeligt papir lige at skitse op, hvordan jeg forestiller mig, at mit træ skal se ud. Når jeg er tilfreds med min træfacon, så overfører det til mit nu tørre billede med kridt. Og I kan se på videoen, det er gul kridt. Man kan jo vælge farvet kridt eller hvidt kridt i det her tilfælde. Det vil være lidt svært at se op i det lyse område. Så hvis dit billede er lige så lyst som mit, så vælg et farvet kridt. Efter at have tegnet mit træ op, har jeg faktisk snydt lidt og lagt lidt sort op på min palet sammen med de andre farver. Og det er den, der hedder Mars Black, som jeg bruger. Jeg blander min Van Dyke Brown og min Mars Black godt sammen. Og hvad der måske ikke så tydeligt at se på videoen, det er, at der er lidt vand i. Så jeg sørger for, at min blanding den ikke er helt så tyk som normalt. Og så bruger jeg en af de helt tynde pensler med den skarpe side og markerer mit træ op. Nu skal jeg have lavet alle grenene på mit træ, så jeg starter inden for træet og får det tegnet godt op med de her meget mørke farver. Jeg sætter videoen til at køre lidt stærkere til den her proces. Til den næste proces har jeg fundet nogle lidt andre pensler frem. Det er svinehårsbørster, som er meget stridige i det. Nogle er runde, og nogle er aflange. Jeg skal bruge nogle forskellige størrelser. Jeg har nu valgt en af de halvstore, som jeg bruger at dyppe tappe ned i mine mørke malingstyper. Så får jeg bare lige lidt på enden af penslen, og så dupper jeg tilbage på lærredet, så jeg får dannet sådan en effekt af løvet, der ligger helt inde bagved. Det her, det skal danne skyggerne ind i vores løv på træet, så vi starter inderst med de mørke farver, og efterhånden så bliver der bygget lysere og lysere farver på, men måden at gøre det på er fuldstændig den samme. Mens jeg har mine mørke farver på paletten, og de lyse farver i øvrigt også, så blander jeg dem op og begynder at definere min træstamme med nogle skygger ved at lægge nogle lyse farver ind, så man kan se, hvor lyset rammer henad. Dermed bliver træet mere levende. Så er der kommet tre nye farver på paletten. Der er kommet en cadmium orange, der er kommet en burnt sienna, og der er kommet en yellow okker på. Og nu vil jeg gøre nøjagtigt det samme, som jeg gjorde før med de mørke farver. Jeg går ind og dupper med de mørkeste farver først, og så blander jeg lidt her i burnt sienna sammen med den mørke brune, jeg har liggende i forvejen. Og får blandet de her to farver sammen, og starter indenfra igen
med denne her farveblanding. Og når jeg så har lavet den proces, går jeg videre med okkerfarven, og til aller sidst blander jeg den orange med, så jeg får de her 3-4 lag. Og til allersidst, så kommer jeg også lidt highlights på med den hvide, blandet sammen med den orange. Efterårsbilledet er færdigt. Det kan naturligvis laves i masser af andre farver. Det er fuldstændig samme princip, man skal bruge til. Jeg håber, du kunne lide den her lille video, og hvis du kunne, så giv mig lige et like. Og du kan jo også vælge at abonnere på den her side, eller den her kanal. Så vil du se, når jeg kommer med nye billeder på siden. Har du lyst til at komme med oplæg til noget andet, så send mig en besked. Det vil glæde mig meget at høre fra jer.